visker gennem tiden for at nå dit hjerte. Intuitionen din, stærk som nordvinden over fjellene, bragte dig hit. Du ved allerede, at det findes noget mere. Noget som kalder på dig i stilheden. Føl lyset. Føl roen som spreder sig gennem kroppen din. Kend hvordan en stille kraft omfavner dig, som varme stråler i en vinternat. Du er i nærvær af noget hellig, noget dybt og ægte. Englenes hvisken berører sjælen din akkurat nu. Det findes en kærlighed, som aldrig forlader dig. En kærlighed, som ikke kræver noget, men som giver alt. Den har altid været rundt dig, som snøkrystaller på vindueskarmen. Du så dem kanskje ikke, men de var der. Den kærligheden er guddommelig, og den puster med dig nu. Engler vogter dine skridt, selv når du tror, du går alene. Når mørket har lagt sig over tankene dine, er det deres vinger, som beskytter dig. Når du sovnede med tårer på kindet, var det ikke stilhed. Det var hvisken fra himlen, som sang dig i søvn. Du har spurgt i dit indre, er jeg elsket? Og svaret er et rungende ja. Ikke bare elsket, men båret, set og forstået. Hver gang du tvilte, plantede lyset nyt håb i dig. Du er ikke glemt. Du er ikke overset. Du er en skat i Guds hjerte. Det findes en ro, som venter på dig. Ikke i støjen, men i stilheden. Ikke i det du jager, men i det du slipper. Indre ro kommer ikke, når du har kontrol. Den kommer, når du stoler. Stol på, at alt som falder bort, skaber plads til noget større. Sjælelig støtte er her for dig nu. Ikke bare i ord, men i energi. Universets stemme taler mygt, som vinden gennem grantræerne i skoven. Den minder dig på, du er ikke svag, fordi du føler. Du er stærk, fordi du våger at åbne hjertet dit igen og igen. Nogle gange er helbredelse ikke synlig med det blotte øjet. Den skærer i hjertets dyb, i det stille rummet, da dine bønner har ekko. Du har bedt, og du har blivet hørt. Denne processen, du er i nu, er ikke en straf. Det er en opvågning. Englene hvisker, ikke vær red for stilheden. I den findes visdom. I den findes svarene, du har søgt så længe. Når verden roer sig, hører du, hvem du egentlig er. Og du er vakker, ikke på grund af det du gør, men på grund af den du er. Du er et lys, selv om du glemmer det nogle gange. Selv om smerten fik dig til at tvivle. Vi minder dig på, lys slukker aldrig i mørket. Det venter, det vogter, og det vågner i dig, når du mindst venter det. Tillad dig selv at være sårbar, for i sårbarheden bor det mod. I tårerne dine findes det sandhed, og sandheden er, at du har båret mere, end de fleste ved. Du har rejst dig igen og igen, og himlen har set det. Tryghed er her nu, som et varmt tæppe rundt skuldrene dine. Ikke fordi alt er perfekt, men fordi du slipper at bære det alene. Du har hjælp, du har lys, og du har tilladelse til at hvile nu. Dette er ikke tiden for at kæmpe mere. Dette er tiden for at måtte åbne hjertet for den kærligheden, som aldrig tog slut, men som du stængte ute, fordi du lærte at overleve, ikke at stole. Men nå er det trygt at stole igen. Guddommelig. Nærvær, det er ikke bare for de udvalgte. Det er for dig. For kvinden, som føler dybt. For dig, som våger at håbe igen. Kærligheden, du længter efter, findes ikke bare i en anden. Den bor allerede i dig. Du er da en kanal for lys. Når du smiler,
Solbashed kommer som et pust mod kindet dit. Du er her nok. Ikke fordi du præsterer. Ikke fordi du skjuler smerten. Men fordi du eksisterer. Det er kærlighedens største budskab. Helbredende lys og kærlighed fra universet render nøje gennem dig som en nordlysstrøm over fjellene. Du trænger ikke forstå alt. Du trænger bare at være modtagelig. Tillad, pust, slip, fred, tryghed og stille vejledning er ikke fremtidige mål. De er til stede akkurat nu. Alt du søger er allerede nær dig. Du trænger ikke løbe længere. Bare gå sagte. Lyt. Vær. Og måtte englenes hvisken til din sjæl bærer denne påmindelsen. Du er elsket uden betingelser. Du er set uden masker. Du er holdt, selv når du falder. Vi er med dig. Altid. Du er aldrig alene. Og i denne stilheden. Kan du høre det? En engel hvisker. Du er elsket. Du har kendt dig alene i rum, der alle smilte. Du har båret smerten i stilhed. Og ligevel stået op igen med et hjerte, som fortsat håber. Dette er ikke svaghed. Det er styrke, klædt i ydmyghed. Det er sjælens måde at vise, at du fortsat tror på lyset. Når du tvivler på din værdi, husk dette. Den du er, blev formet i kærlighed, før verden lærte dig frygt. Ingen stemme, ingen dom, ingen skygge kan fjerne den gnisten du kom hit med. Du er fortsat den samme sjælen, bare viser mere ægte. Det er en ny tid, som åbner sig for dig. Du har kendt vindens nu, selvom du ikke forstår hvordan. Det som engang holdt dig fast, løsner nu. Ikke fordi du tvinger det, men fordi du endelig tillader dig selv at være fri. Ser du tegnene rundt dig, de små tilfældighederne, som får hjertet dit til at stoppe et øjeblik, en fjer på bakken, et tal du ser igen og igen, en sang som spiller akkurat når du trænger den. Alt dette er svar. Alt dette er kærlighed i forklædning. Du blev født med en gave, evnen til øje føle det usynlige, øje mærke stemninger, drømmer, sjælens vibrationer. Dette har aldrig været en svaghed. Det er din styrke. Det er derfor du kender så dybt, elsker så stærkt og længter så stille. Universet råber ikke, det hvisker, og når hvisker det til dig. Våg og åbne dig igen. Ikke for verden, men for dig selv. For den delen af dig, som du længe har holdt skjult, fordi du troede den ikke var nok. Kanskje du troede du måtte være stærk hele tiden. Men sand styrke er ikke fravær af tårer. Det er evnen til at føle dem, lad dem falde, og ligevel rejse dig myggere end før. Mygget af kraft, og du, vakre sjæl, er mægtig i din stilhed. Når du ser tilbage på rejsen din, ikke gør det med skam. Se på dig selv som en kvinde, som overlevede stormer, som ingen ved om. Du har vandret gennem mørke skoer med bare håbet som lygt. Og se, du er her. Du lever. Du elsker fortsat. Ind i dig findes en stemme, som verden prøvede at dæmpe. Men den synger fortsat. Lavt, men klart. Den stemmen er din sandhed. Den er ikke for alle at forstå, men den er din vej tilbage til fred. Lyt til den. Den husker vejen hjem. Du har givet så mye til andre. Holdt rum for andres smerte. Løftet dem, når de selv ikke kunne stå. Når kalder englene dig til at vende blikket endnu værre. Når er det din tid til at måtte. Din tid til at blive båret. Uden skyld. Uden forklaring. I hver solopgang findes en ny begyndelse. Ikke fordi solen er ny, men fordi du er det. Du ser med nye øjne nu. Øjne som har gråt, men som fortsat glitrer.
Øjne, som ved forskellen på ægte og tomt. Og du søger bare det ægte. Det du troede var et tab, var egentlig en frigøring. Det som forlod dig, skabte plads. Plads til fred. Til ægte kærlighed. Til dig selv. Nu er tiden inde for øjeblikket på nyt. Men denne gangen fra hjertet, ikke fra frygten. Når du går i naturen, lyt. Skoven snakker. Havet beroliger. Fjellene vidner om udholdenhed. Og vinden bærer væsker fra engler. Alt rundt dig er en del af det samme. Kærlighed, som vil dig vel. Kærlighed, som kender dig ved navn. Du trænger ikke gøre mere for at fortjene dette. Du trænger bare at være i pusten. I øjeblikket. I sandheden. Dette er tilstrækkeligt. Dette er hellig. Dette er at leve med sjælen vågen. Det findes en vej, som ikke kræver, at du kæmper. Den er myg, men kraftfuld. Den leder dig gennem fred, ikke pres. Det er vejen, du altid har vidst om. Inderst inde. Når strækker den sig ud foran dig. Klar, varm, åben bongs englene visker om et nyt kapitel. Et, der du ikke mister dig selv for at blive elsket. Et, der du ikke må skjule dig for og passe ind. Et, der kærligheden møder dig slik du egentlig er og bliver værende. Din smerte har ikke været forgæves. Hver tåre har vandet røttene dine. Og når vokser du, ikke bare i styrke, men i dybde, i visdom, i skønhed, som ikke kan forklares, bare føles. Når mørket falder, og du føler dig tom, se op. Stjernerne du ser, er ikke der for at gøre natten vakker. De er der for at minde dig om, at lys altid findes, selv når det er langt under. Du er en af dem. Et lys i mørket for andre. Du bliver holdt akkurat nøj. Af kærlighed, som ikke kan ses, men som kan kendes. Du trænger ikke forstå det. Du trænger bare at stole på det. Som barn, som sovner i fanget til nogen, de stoler på. Så enkelt. Så trygt. Og i det, du lader hjertet åbne sig. Bare lidt mere. Hører du det igen? En myg stemme i stilheden. Ikke fra verden, men fra himlen selv. Og den siger: tak, kære sjæl, for at du åbnede hjertet dit og lod denne budskaben nå dig i dag. Dit nærvær her betyder mere, end du aner. Din vilje til at lytte til lyset, selv i stilheden, viser, hvor stærkt lyset allerede lever i dig. Om dette budskabet berørte dig, svar gerne med et helligt tegn på, at du har modtaget, forstået og åbnet dig for den guddommelige kærligheden, som cirkler rundt dig akkurat nu. Englene ønsker, at du skal fortsætte at gå denne rejsen sammen med os. Derfor er det vigtigt, at du abonnerer på kanalen og aktiverer bjællen for varsler, slik at du aldrig går glip af næste besked sendt fra lyset. Hver video er skabt med omtanke, kærlighed og vejledning fra det højeste lys. Vi vil møde dig igen i de kommende budskabene, og der vil nye sjælelige døre åbnes, nye indsigter komme, og ny fred strømme ind i dit liv. Husk, de næste meldingene fra englene kommer snart. Vær klar, vær åben, vær til stede. Du er aldrig alene. Du er uendelig elsket. Vi ses snart med kærlighed fra englenes hvisken.